Hvad så alle sammen? I dag skal vi optage lidt inden for Hypixel, og vi skal spille noget solo, og hvis vi kan nå, det skal vi også spille noget Teams og Mega Mode, så det skal nok blive sjovt. Husk at smide et like, hvis I godt kan lide videoen, og dislike, hvis I ikke kan lide den. Og vi har mine venner med, der er Simon og Mikkel og Alexander. 2 sekunder. Ja. Vi begynder bare. Det kan bare gå ind i. Ja. Så. Okay, drenge, jeg er ikke ved siden af nogen af jer. Nej, jeg er heller ikke ved siden af Jeg nogen af tog jer. en Jonderkill. Det gør jeg også. Det er meget godt. Ja. Er vi begyndt? Ja. Ja, vi er Mikkel. Men nu har jeg endda 2 fortrydelsesbøger. Hvem er jeg sammen med? Du er ikke sammen med nogen? Du er ikke sammen med nogen, Solo. Mikkel. Jeg fik en vilde ting. Det gør jeg også. Wow. Der kommer en Alex ned. kigger op i luften. Det fyrværkerier lige nu. Simon, du var den første, der døde. Nej, jeg døde ikke. Døde du ikke? Nej, jeg flækkede ham. Nå. Det timer vel, drenge, ikke? Jo. Jeg fik tilbageslag et svært rip. Men det så det ikke ud, som om Nikke han gjorde på mig. Nå, det er Simon, der. Ja, jeg vidste ikke, det var dig. Jeg vidste heller ikke, det var dig. Nogen, der vil have enchanted diamond sword i Mikkel, det er der, hvor jeg kommer fra. Og jeg fik et chok, da du var hoppet ned i mig. Ja. Mikkel, har du et sharpness 1 sværd? Ja. Diamond sword? Ja, det har jeg her. Okay. Men hey, Mikkel. Hey, Mikkel, så kan du tage det der, og så kan du gå ned i min kælder og få sharpness 2 diamond sværd. Hvad skulle jeg enchant? Jeg flækkede lige først i Bob. Sammen Nej, du flækkede mig. Nå, var det dig? Sharpness 2 Ja, rip. Rip dig, var Nikke. Ja, jeg tror ikke, du har flere snibbolde æg. Ej, hallo, spiller vi mod hinanden, eller Ja. er det noget? Nej, mig og Nikke. Simon er med hinanden. Nikke, det var fordi, at Nikke han flækkede mig før. Timer i. Hallo, det var fordi, at Nikke... Det er jo ikke sjovt, hvis I timer i en solo, hvor man skal være selv og dræbe hinanden. Så vi timer ikke, eller hvad? Jo, lige den her omgang gør vi. Nå, men nu kan jeg ikke give min Nikke. Han er død. Jeg har 8 gappels. Men Alexander, jeg kan sige, hvor det... Bare så I ved, der kommer en nu. Hvor? Lige om lidt kommer der en på. Ja, jeg har set ham. Han er fuld dia. Mikkel, hjælp! Hvor er du? Ja, Simon dør. Ja. Jeg er lige bag dig, Mikkel. Kommer han over til mig, eller hvad? Godt, Mikkel. Eller er det så skadet kun ham meget jer ned. 2 og mig? Mikkel, jeg Det har er også skadet Mikkel, ham det meget er ned. Mikkel mod... Nej, det er Mikkel mod Alex. Ui. Hvem vinder? Det er Hvordan spændende. lille- Drenge, hvem vinder? Og Niklas, vi må ikke hjælpe dem, hvor Alec eller Mikkel, han kommer fra mod Alec eller sådan noget. Jeg tror bare, vi gør en base bagved, eller sådan et eller andet. Eller sådan... Du fik en diamond chest plate, Mikkel. Ui, ej, det er spændende det her. Men jeg må godt hjælpe Alec en lille smule, altså sådan. Jeg må gerne lige sige sådan, at Mikkel han er Åh, gabbel. der er Mikkel! Mikkel han er gabbel. Har Mikkel Gabbels? Det Jeg kan har man godt 12 se på hans tilbage. liv. Jeg har 12 tilbage. Ja, men det er fordi mig og Mikkel, vi fandt gabbels i kisterne. Jeg fandt 14 i en kiste. Mikkel, Jeg tager Niklas, en team nu. Ja. Nå, Så jeg klipper vi lige hen, til vi kommer den team, sku. Ses. Ja, jeg stod Der er vi to. herinde, så må vi se, hvem der kommer hvem. jeg var, Mikkel og Alec, jeg var i samme lobby som jer. Var du? Ja, jeg stod bag jer. Ui, Alec. Jeg kommer med Mikkel. Du er blevet en ny chokolade. Ja, Ja, husk at vi deler chestesne, fordi jeg er ikke særlig hurtigt til at have chestes. Niklas, vi deler også chestes. Ja, jeg er tilfreds med den her chest, jeg fik. Vi deler den her nede, Simon. jeg har ikke fået noget Wow, armor endnu. chill. Det er bare de her. Der er mega, Hallo, Alec, jeg har ikke noget armor.
Men Han det har er armor. dem, der bare slapper sig hen med det Du samme. får Tror, de kan den her og den her. Yes. Hvor meget har du så? Der ligger... Niklas, Jeg døde. Hvor meget armor har du? vi er døde. Ja, vi døde. 4,5, tror jeg. Vi klipper bare til Simon. Nej, Simon, der er en diamond, Det hver. Og det var så drengene, der vandt sgu. Simon, 1 kill hver fik vi. Ja. Nu tager vi den der mega. Hey, jeg åbner lige, Klipper vi lige til vi har kommet ind i det sidst. Nikke. Så er vi inde i mega mode, så Nikke. det nok blive sjovt. Jeg er så bombesikker på, at vi taber. Ja, jeg er 100 med. Ja. Det er jeg. Jeg har kun fået 1 kill i Mega. Og det var fordi, han havde 3 liv, og jeg havde Hvem en har diamond. den her redstone cage? Det er mig. Nice. Hedder du Kissif? Nå nej, det var ikke engang dig. Okay, så det er en vi kender. Det var også ham. Og vi deler. Han deler sikkert ikke med os. Okay, jeg fik OK. Hey, Kissif tog min chest, Har han I gjorde. set det? Mit kit også. Det armor, jeg får. Det er sådan. Niklas, må jeg godt bede om buren? Hvorfor? Eller jeg fik ikke engang noget. Du må få den. Alec, du må få den her. Nogen, der har et sværd til mig. Må jeg også få Nikke. Ja, du har bare alt det der. Men det her, Hey, der er nogen, der kommer hen til os. det her gear, det får jeg i mit kit. Ligner det? Der er nogen med bue, Hvor? Åh. Hvor der? Jeg har... Skal vi bare smutte ind til midt? Jeg løber ind på midt. Ja. Nej, det var dumt at hoppe. Nå. Ej, jeg troede seriøst, man kunne hoppe. Hey, jeg klarede den ikke. Jeg havde ikke lagt mærke til, at man ikke kunne hoppe. Jeg kom til at hoppe ind Mikkel overhovedet og satte en blok. Har I ikke noget på? Der er to. Nej, Alec. Det var nogen, der skulle med Ej, bue. jeg døde, Alec. De kommer nu. Wow, shit. Ej, jeg nåede ikke engang at slå på dem. Døde vi alle sammen? igen. Er alle døde? Ja. Jeg døde. Nå, jeg tror... Men vent lige med at gå ind på en ny. Nikke, vent lige med at gå ind på en ny. Jeg har 10 Vi souls. slutter videoen af her, så. Og der kommer garanteret 2 videoer i dag. Ses.